Jeg husker tydeligt den dag, jeg skulle forsvare min POD. Jeg var enormt nervøs op til, men selve forsvaret gik faktisk overraskende godt, og jeg var både stolt og rigtig glad bagefter. Og den erindring af den positive oplevelse, det er noget, jeg har taget med mig senere hen, og som har hjulpet mig rigtig meget, når jeg skulle holde andre foredrag. I dag vil jeg fortælle jer lidt om positive og negative erindringer, hvordan de adskiller sig fra hinanden, og hvordan at de positive erindringer faktisk er lettere boostet i forhold til de negative, øh, hvilket øh, har en rigtig god indvirkning på vores mentale helbred. Men først vil jeg fortælle jer lidt om, hvad erindringer det er. Erindringer kalder man med et fagudtryk for den selvbiografiske hukommelse. Og øh, det er den særlige form for hukommelse, der handler om øh, personligt oplevede begivenheder i vores liv. Og dermed der adskiller den sig fra andre former for hukommelse, såsom for eksempel hukommelse for fakta, hukommelse for det at kunne huske navn på en masse fodboldspillere, eller hukommelsen for det at kunne huske navn på hovedsteder i Europa. Men hvad er det så, vi husker aller, aller bedst? Hvad er det for nogle erindringer, der står klarest for os? Det er sådan, at det er det, vi kalder de følelsesmæssige, intense oplevelser. Og det kender du sikkert godt for dig selv, det her med, at du husker både øh, fødselen af dit første barn, og måske dit bryllup, øh, og måske en god eksamen. Øh, men du husker også dengang, at din kæreste slog op med dig, øh, dengang du dumpede en eksamen, øh, eller dengang du mistede en, der stod nært. Så man kan sige, at vi husker både positive og negative oplevelser rigtig godt, men der er også nogle væsentlige forskelle mellem positive og negative oplevelser, og det er dem, jeg vil komme ind på nu. Det er sådan, at der er nogle biases, som man kalder det med et fagudtryk, i vores hukommelse, som skævvrider vores erindringer i en positiv retning. Og i denne her sammenhæng, der betyder bias, at man måske vil forvente, at man husker lige mange positive og negative oplevelser, fordi livet har både op og nedture, men sådan er det faktisk ikke. Det er sådan, at på tværs af en lang række undersøgelser, jamen, så husker vi cirka dobbelt så mange positive som negative oplevelser. Og det har man vist på mange forskellige måder. Man har vist det, når man har bedt folk om at skrive alle de erindringer ned, de kan huske, og bagefter vurdere, om erindringerne var positive, negative eller neutrale. Når man så har talt dem op, jamen så ser man det samme mønster, at der er cirka dobbelt så mange positive som negative erindringer. Man ser det også, når man spørger folk om at huske deres mest vigtige erindringer. Når man beder folk om at genkalde erindringer ud fra neutrale stikord, det man kalder stikordserindringer, det gør man for eksempel ved, at man beder folk om at huske erindringer ud fra et ord som bil eller som køkken. Hvis man gør det for rigtig mange stikord og for rigtig mange erindringer, og man tæller sammen til sidst, jamen så ser vi igen det her med, at der er dobbelt så mange positive som negative erindringer. Så kan man sige, at det er en effekt, der skyldes, at det er noget, man bare ser i laboratoriet. Men nej, det er det faktisk ikke fordi hvis man beder folk om at gøre det i deres dagligdag, giver dem en, dag, en dagbog, som de har med rundt, og hvor de skriver de erindringer ned, de får i løbet af dagligdagen, og man så tæller op, jamen igen ser vi det samme mønster, dobbelt så mange positive som negative erindringer. Så kan man måske argumentere for, at det er, at det er fordi, at menneskelivet rent faktisk indeholder cirka dobbelt så mange positive som negative oplevelser, og det kan man selvfølgelig ikke helt udelukke. Men der er nogle andre biases eller skævvridninger i den selvbiografiske hukommelse, øh, som også bidrager til denne her positivitetsbias. Og dem vil jeg komme ind på nu. Den første, det er den, man kalder fading effect bias. Og effekt, det betyder i denne her sammenhæng følelsesmæssig intensitet. Det er sådan, at den følelsesmæssige intensitet af alle vores erindringer, jamen den daler over tid, og det kalder man med et fagudtryk at den fader. Men hvis man sammenligner positive og negative erindringer, jamen så er det faktisk sådan, at de negative erindringer, de fader hurtigere over tid, end de positive. Og det er blevet undersøgt af et par amerikanske forskere, Richard Walker og hans kollega John Skaronski. Det den her graf viser, det er forskellen øh, mellem negative erindringer og den følelsesmæssige intensitet, der er forbundet med dem, og så positive erindringer. Og det de her to forskere gjorde, det var faktisk rigtig smart. De bad folk om at øh, skrive ned, når de havde henholdsvis positive og negative oplevelser. Og så bad de dem om at score de her øh, oplevelser på en skala fra. for øh, følelsesmæssig intensitet, og den skala den gik fra 0 og så hele vejen op til 3, hvor 0 det var neutral, og så 3 det var enten ekstremt øh, følelsesmæssigt positivt eller ekstremt følelsesmæssigt negativt. Derefter så bad de øh, de her forsøgsdeltagere om at genkalde erindringerne af de her oplevelser henholdsvis tre øh, måneder efter, det er vist med den mørkblå farve. Et år efter, som er vist med den øh, lyseblå farve, og så øh, fire 4,5 år efter, som er vist med den grønne farve. Og det de fandt, og som grafen her illustrerer meget klart, jamen det var simpelthen, at størrelsen af faldet i emotionel intensitet, det var større for de negative end for de positive erindringer. Der er så også en tredje bias, som spiller ind i forhold til denne her positivitetsbias i vores selvbiografiske hukommelse og den kalder man for den subjektive tidsbias. I kender sikkert godt til det der med, at man kan føle sig både meget ældre end man er, men man kan også føle sig meget yngre end man er. Og det er fordi, at vi mennesker vi har både en objektiv tidsfornemmelse og en subjektiv tidsfornemmelse. Og det samme gælder også for erindringer. De kan føles som om, de er meget ældre end de egentlig er, og de kan også føles som om, at de er yngre end de egentlig er. På trods af, at vi godt kender deres reelle alder. Og det er sådan, at Negative erindringer, de føles som om de er ældre end positive erindringer gør. Og det er der to andre amerikanske forskere, nemlig øh, Michael Ross og Anne Wilson, der har undersøgt, øh, og de har argumenteret for, at det skyldes, at vi godt kan lide at skubbe de negative oplevelser væk fra os, vi kan lide at distancere os fra dem, øh, således at de positive oplevelser de bliver forbundet mere med vores aktuelle selvbillede. De her biases, de bevirker også, at der er nogle øh, reelle forskelle mellem positive og negative rindringer, hvis man går ind og måler på dem. Øh, og de her forskelle, de har især vist, at positive rindringer, de synes at være mere klare og De huskes med flere sansindtryk. Og så når man har en positiv erindring, så føles det også i højere grad, som om man genoplever øh, den oprindelige situation, og som om man mentalt rejser tilbage i tid til den oprindelige situation. Øh, det her det betyder ikke, at de negative oplevelser de øh, fortrænges. Man husker dem stadigvæk rigtig godt. De er bare ikke nær så farverige som de positive oplevelser. Øh, og det er også noget, jeg selv har været med til at undersøge i, i samarbejde med Dorte Bernsen. Og den undersøgelse, den vil jeg vise her. Undersøgelsen den viser nogle scoringer af positive og negative erindringer på de her forskellige erindringsmål. Og det vi bad om i den her undersøgelse, det var, at vi fik folk til at genkalde deres mest positive og deres mest negative erindringer. Og så skulle de besvare en række spørgsmål til de her erindringer, mens de fastholdt erindringen i tankerne. Og det her spørgsmål, det var. I hvor høj grad synes du, du får en fornemmelse af at rejse i tid, når du har erindringen illustreret med den mørkeblå farve? I hvor høj grad føler du det som om, at du genoplever erindringen illustreret med den mellemblå farve? Og i hvor høj grad går duftindtryk øh, igen i erindringen illustreret med den grønne farve? Og det blev folk så bedt om at score på en skala fra 1 til 7, hvor 1 det er slet ikke, og 7 er i meget høj grad. Og som grafen meget klart viser, jamen så scorede den positive rendring højere end den negative rendring på de her tre spørgsmål. Så positive rendringer, de har altså nogle fordele i forhold til negative rendringer. Men negative rendringer, de har også nogle fordele. Det er nemlig sådan, at negative rendringer, de huskes som om, de er mere akkurate, og de huskes også med flere detaljer, end hvad der er tilfældet på de positive rendringer. Så det, man kan sige, det er, at positive erindringer på en eller anden måde er boostet, mens negative erindringer er afdæmpet, men det vigtige i dem huskes bedre. Hvorfor er det så, vi har de her biases i vores erindringer? Det, som forskere de argumenterer for, det er, at det skyldes, at sindet forsøger at skabe en balance, hvor det forsøger at dels optimere overlevelse versus optimere vores selvbillede. Det betyder, at vi rigtig, rigtig gerne skulle lære af vores fejltagelser, men mens vi gør det, skulle vi helst ikke blive overvældet af den negative følelse, fordi vi vil også gerne have et positivt selvværd. Det er det der med til at sikre vores arts overlevelse, at vi har den her balance. Og det, det her viser, det er rent faktisk, når du går ind og måler, på øh, positive og negative oplevelser og ser, hvordan vi fokuserer vores opmærksomhed henholdsvis, når vi oplever noget positivt og negativt, jamen så ser man følgende, nemlig at negative oplevelser, de centrerer opmærksomheden. Det gør de højst sandsynligt, fordi at negativ emotion, det signalerer, at der er noget, der er farligt, at der er noget, der truer, og at man skal være på vagt. Så man fokuserer virkelig opmærksomheden ind på det centrale i begivenheden. Mens med positive op oplevelse, jamen, der er det ikke nødvendigt, at man er på vagt. Med positive oplevelser, der kan man brede opmærksomheden ud, man kan lægge mærke til andre ting i omgivelserne, som kan være relevant på et senere tidspunkt. Og den her måde, man centrerer opmærksomheden på øh, i positive og negative oplevelser, jamen, den er så øh, med til at påvirke erindringerne senere hen. Og det har jeg prøvet at illustrere med de her to billeder. Når det er sådan, at man oplever noget, som er farligt, og noget, der er truer, jamen, så er det helt naturligt, at man øh, fokuserer opmærksomheden på, på det centrale. Nu kan man sige, at der er ikke er så stor en sandsynlighed for, at man møder sådan en, en tiger i, øh, i sin normale dagligdag, men det her er noget, som har, har, har kunnet være en del af en normal dagligdag øh, for, for urmennesket, og det, og det er der, de her biases antages at komme fra. Mens hvis man derimod oplever noget, som er rigtig positivt og som er ufarligt, jo, men så kan man godt fokusere på det, fordi det er behageligt, men der er også plads til at fokusere på alle detaljerne rundt om. Så, så en positiv oplevelse på den måde fremstår mere som en helhed. Så det man kan sige, det er, at negative oplevelser de huskes, fordi de er rigtig gode i forhold til problemløsning, at man kan huske, hvad der gik galt sidste gang. De minder en om fare, de signalerer, at man skal være på vagt. De hjælper en med at undgå at, at lave øh, samme fejltagelse igen, og så på en konstruktiv vis, der kan man sige, at de motiverer en til at arbejde mere målrettet. Øh, og et eksempel på det, øh, som ofte er beskrevet inden øh, for forskningen, det kommer fra et avisinterview, der var med den amerikanske basketballspiller Michael Jordan. Han har berettet om, at dengang han gik på universitetet og var en del af universitetsbasketboldholdet, øh, jamen der øh, arbejdede han måske ikke altid så hårdt. Han hvilede enormt meget på sit talent og tænkte, at han ikke begyndte at, behøvede at træne øh, så, øh, så hårdt som de andre. Og sådan en dag så oplevede han så, at han faktisk ikke blev udtaget til basketballholdet. Og han har beskrevet i denne her erindring, at han står foran opslagstavlen op på, øh, på universitetet, og han leder efter sit navn på denne her liste. Han regner med, at det er her, men det er der bare ikke. Og han bliver overvældet af følelser af skuffelse og skam og vrede over, at han ikke er udtaget. Og han har fortalt, hvordan den her erindring senere har hjulpet ham, hver gang at han skulle tage sig sammen til at træne, eller til at løbe en ekstra runde, eller til at gøre noget ekstra. Jamen så den her meget negative erindring, den har faktisk været med til at motivere ham på konstruktiv vis. de positive oplevelser, jamen de huskes øh, derimod øh, fordi at det er rigtig godt for ens selvværd, når positive erindringer bliver centrale for ens identitet og livshistorie, at man forbinder sit eget liv med noget positivt. Så bare det at sidde og tænke tilbage på de positive oplevelser i ens liv, jamen det er også bare med til at skabe glæde. Øh, det kender I sikkert også godt for jer selv, at man tænker tilbage på øh, da man mødte sin kæreste eller øh, da mit fødte sit første barn, jamen det vækker dejlige følelser i en, og det er, er, er rigtig rart. Så man kan sige, at, at positive oplevelser, de på den måde er med til at optimere ens selvbillede. Og det her med, at vi husker flere positive, at vi på en måde ser os selv øh, i et måske lidt for idyllisk lys, jamen det er godt, fordi at, at det, det virkelig gør, at vi får et godt selvværd. Og har man et godt selvværd, jamen så er det også med til at optimere ens sociale relationer. Øhm, og en sidste ting, det er, at det her med at gå lidt rundt på en lysrød sky, jamen det gør os også mere villige til at ture at tage nogle chancer udfordre os selv og udforske verden. Men hvad sker der så, når de her biases, de ikke virker? Fordi der er faktisk nogle tilfælde, hvor man ser, at denne her bias med dobbelt så mange positive som negative rendringer den bliver opløst. Øhm, det er sådan, at det her viser allerede... Øh, når man begynder at få det man kunne kalde en mild til moderat depression, jamen så opløses denne her positivitetsbias. Mennesker der bare har blot en mild til moderat depression, jamen de begynder at huske lige mange positive og negative øh, oplevelser. Og hvis i husker tilbage øh, på den fading effect bias jeg også snakkede om i starten, jamen så viser det sig at for de her mennesker, der begynder positive og negative oplevelser og fade lige hurtigt over tid, så der er ikke længere denne her forskel, der gør at man ser sig selv i et mere øh, idyllisk lys. Så man kan sige for de her mennesker, jamen det er ikke fordi at de har et mere negativt syn på verden, de har bare et realistisk syn på verden. Hvis man så går over til folk der har en mere alvorlig depression eller folk der har alvorlige personlighedsforstyrrelser, hvor de virkelig har problemer med deres identitet og selvværd, jamen så begynder man at se en overvægt af de negative erindringer og en decideret negativitetsbias. Det er selvfølgelig sådan, at for nogle af de her mennesker, jamen der kan det også forklares ud fra, at de har oplevet mange negative ting. Men det er ikke hele forklaringen. Så for at opsummere, jamen, så kan man sige, at vores erindringer de er altså biased eller skævvredet i en positiv retning, der gør, at vi husker cirka dobbelt så mange ø, positive som negative erindringer. Og der er nogle forskelle mellem positive og negative erindringer, der gør, at de positive erindringer synes boostet, mens de negative erindringer de er afdæmpet. Det her det betyder ikke, at vi fortrænger de negative erindringer. De huskes stadigvæk rigtig godt. De huskes bare måske ikke nær så klart som de positive. Dermed er positive rendringer med til at styrke vores selvværd og igennem det også vores sociale øh, øh, relationer, mens negative rendringer i højere grad hjælper os med at lære af vores fejltagelser. Og når de her biases de ikke virker, jamen så begynder man at få problemer med depression og personlighedsforstyrrelser, så man kan sige, at de her biases er med til at sikre en et godt mentalt helbred.